Det er så stuen, vi går ind i her. Det ser sådan her ud. Noget af det, jeg arbejder på med den her scenografi, er, at vi gerne vil have det her drama så langt op i ansigtet på publikum som overhovedet muligt. Derfor er scenografien også bygget, så den faktisk går ud blandt publikum. Og simpelthen for, at publikum kommer til at føle sig som om, at de er hjemme hos George og Martha. Og nu vildt. Er så naturalistisk som jeg er, så går det ikke, de har bøgerne på hovedet, jo. Her dyrker vi jo en supernaturalisme, så det bliver jo konceptet. Og det sætter jo mange krav til detaljerne. Sådan som jeg laver det her, modellen er sådan, det bliver bygget. Det er jo altid mega spændende, at man kan sidde og tage beslutninger, som man føler er små, når man sidder og bygger, men jo så lige pludselig, som vi ser, er kæmpe store. Det er jo mega fedt at se, at det ligner så meget, som det gør. Nu skal vi bare have integreret skuespillerne i det, og så bliver det til en forestilling, som jeg synes, I skal komme og se. O amor encontrarás.